Yes, velkommen til mit slideshow omkring min arbejdsproces og min løsning. Det her er indholdsfortegnelsen. I er velkommen til at sætte på pause, så I kan læse den, men jeg vil gå videre, fordi vi har ikke så meget tid. Det her det er korte fakta omkring mit website, så I ved, hvad jeg snakker om. Mit emne omhandler vandreture i Norden, som man kan tage via bus. Og formålet er, at man skal kunne give inspiration til vandreture i fremtiden og give folk uden kørekort mulighed for smukke naturoplevelser og give folk et indblik i en billigere og mere miljøvenlig rejse. Og målgruppen er unge mennesker, der dyrker vandring, men muligvis ikke har adgang til bil, eller som er studerende og derfor ikke har en høj indkomst, eller bare generelt mennesker, der bor i de her lande og vil have en ny inspiration til ting at lave, og som mennesker, der ønsker en mere miljøvenlig form for rejse. Vi skulle vælge 3 værdiord, som vi føler beskrev vores website. Jeg valgte hygge, så valgte jeg earthy vibes, og så valgte jeg eventyr. Og nu vil jeg vise jer de moodboards, jeg lavede. Mit moodboard for hygge, det har jeg taget udgangspunkt i, eller billederne er hentet fra Pinterest, men så har jeg taget udgangspunkt i for eksempel Susanne Grene, som jeg forbinder med hygge. Og man kan se meget kort her, at der er mange naturfarver, altså der er mange grønne farver, der er forskellige nuancer. Der er også orange, sådan lidt efterårsfarver. Så er der meget sådan brun og beige farver. Så er der earthy vibes, det er faktisk lidt samme farve palette, eller farveskala, eller man siger. Med at der er noget grønt her, der er noget orange, der er noget beige, brun, så der er nogle naturelementer her, man kan se også, der er også en farvepalette, der minder om de andre. Og rent i forhold til typografi, så har vi nogle meget sådan stilrene fonts her, meget tynde, med nogle seriffer, altså nogle fødder, men så har vi også nogle håndskrevne fonts lige her. Så har vi moodboard for eventyr. Det gav sådan lidt en retro vibe, følte jeg. Med de her billeder, rent typografimæssigt, så har vi de her meget sådan solide, simple fonts. Så har vi også det her, der også, vil jeg sige, minder lidt om noget håndskrevet, som sikkert ikke er det. Og så har vi også den her, som er meget sådan ro og meget, sådan, den giver sådan lidt en slidt vibe, som den er blevet slidt igennem tiden. Og så ud fra de moodboards lavede de her style towers. Jeg synes generelt, at style towers var ret svært, eller bare den kreative opgave i det her tema har været ret svært, fordi det har været så åbent, og man har haft så mange muligheder. Og bare da jeg skulle vælge en font, var jeg sådan, synes jeg, det var en stor opgave, for der er så mange af dem. Jeg vidste bare, at min brødtekst skulle være det, der hed sans serif. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Altså de typer af fonts eller bogstaver, som ikke har fødder. Man ved, at når man skal læse en brødtekst på en digital platform, så er det bare mere behageligt for øjnene at læse en brødtekst uden de her fødder eller seriffer. Dog må en header eller en titel godt have det, fordi det er en kortere tekst. Så det var det, jeg valgte at gøre. Jeg valgte faktisk primært at gå med den her style tile. Man kan se farverne også gå igennem ud for moodboards, og så vælger jeg den her font, den skulle være på mit forsidebillede, så det den røg også lige med hen. Så har jeg UI eller UX-konventioner, meget kort, jeg har ikke så meget tid. Så tog jeg gemme-knappen med, som man simpelthen ser på Airbnb, men man kan også se det på All Trails siden her, og den lavede jeg så til det her på min digitale prototype. Jeg nåede ikke at implementere den i mit code site, fordi det var meget bøvl med det. Så havde jeg også et kort overblik over relevante faktorer på en vandretur. Her for eksempel på All Trails kan man se, hvad den har fået i vurdering, og hvilken sværhedsgrad det er. Det implementerede jeg også i min side med en lille kort boks her, som jeg synes gav et godt overblik til brugeren, så de ikke skulle bruge lang tid på at lede og læse, men hurtigt kunne få den her information, de ledte efter, så de ikke skulle tænke, men bare, så de hurtigt kunne scanne igennem de her forskellige andre ruter. Så var der også elementer placeret i overfladen på forsiden. Det vil jeg også have i min. Vi ved jo, at overfladen, det er den del af interfacet, som man kan se uden at skulle scrolle. Så det er en ret værdifuld plads. Så jeg placerede det her, hvor der stod eventuelt begynde, og en pil ned. Så man ligesom indikerede til brugeren, hey, her skal du hen, du skal ned. Og så er der noget lokal navigation, du kan forholde dig til. Så det gav også et meget godt naturligt flow, mente jeg. Så var der trunk testing. Det eneste sted, jeg fik feedback tilbage på den, det var med punkt 4, som omhandlede lokal navigation. Her er der et billede af min digitale prototype på undersiden Norge, og der er ikke nogen lokal navigation, der fører hen til f.eks. Siden Sverige, så der undersiden, hvor der også er andre vandreture, ligesom med Danmark. Og det vil være oplagt, fordi det er ikke sikkert, at man kun vil have vandreture til Norge.
Så jeg implementerede det her på min kodesite, som gav den her lokale navigation, som igen gav et ret godt flow. Så har vi eksperttesten, eller den heuristiske test. Det var de her punkter, hvor jeg havde problemer indenfor, eller fik at vide, at jeg havde problemer indenfor. Og det første var statussynlighed, hvor der manglede en titel på hjemmesiden. Og faktisk et logo. Men logoet fik jeg implementeret på, hvad kan man sige, på iPhone, eller tabletformen, hvor der også var en burgermenu. Men det kunne jeg simpelthen ikke få i den globale menu på den store skærmenhed. Det var simpelthen for besværligt. Det blev meget mærkeligt. Så jeg blev nødt til at bare holde mig til det her, hvor der bare står The North by Bus. Så det kom på, men det var måske ikke lige det, jeg ønskede. Men det var der. Det kom i hvert fald på. Så var der et problem inden for området æstetik og minimalistisk design. Det var, at teksten på forsidebilledet skulle være mere tydelig. Og det her var så, før jeg løste det. Og jeg havde faktisk mange problemer med den her tekst, fordi at den skulle stå sådan et specifikt sted på billedet. Og det var rigtig svært i forhold til responsive design, fordi jeg skulle lave så mange breakpoints i CSS, for at det blev samme sted, når skærmenheden ændrede sig. Så jeg ville faktisk at finde et helt andet billede, som havde meget mindre forstyrrende elementer i billedet, som gjorde, at hvad kan man sige, teksten her havde meget større plads at folde sig ud på billedet. Og det endte faktisk med at se rigtig godt ud, og det gjorde faktisk også, at det der element i overfonden hernede fungerede meget bedre. Så havde jeg løsning 3 til området konsistent og standard, og det var knapperne på en af undersiderne ikke var samlet tæt, men at de ligesom var spredt meget ud, hvilket jo ikke er godt, fordi det går jo også mod gestantloven om nærhed. Så det ændrede jeg, så de var sammen, og så de blev set som en enhed, som de jo helst skulle gøre i forhold til konventionerne og gestantlovene. Yes, hurtige refleksioner, med tid er gået, men jeg skulle sørge for at have struktur, have styr på det fra starten af, for det er virkelig vigtigt, ellers ender man med at skyde sig i foden, hvis man ikke får styr på det i starten. Og endelig bruge wireframe-skabelon, det er der ikke nogen skam i, især ikke i starten. Og så vil jeg sige take it easy, måske have realistiske forventninger til en selv. Alt det man laver på sin digitale prototype er måske ikke det man kan lave på sin kodesite. For ellers, hvis man tror man kan det, bliver det også meget hurtigt overvældende. Så måske bare take it easy og måske have lidt lavere forventninger til sig selv. Yes. Tak fordi I lyttede med.